Det andet og sidste problem. Det andet og sidste problem, jeg vil tage fat i om kontekstfri grammatikker, det er lighedsproblemet. Og det er også et meget vigtigt problem. Det er da rart at kunne finde ud af, om to kontekstfri grammatikker var ekvivalente. Givet CFG'er, G1 og G2, har vi så, at sproget beskrevet af den ene grammatik er lige med sproget beskrevet af den anden grammatik. Det ville da være dejligt at kunne finde ud af det i praksis, fordi tænk, hvis jeg havde lavet mig en kontekstfri grammatik for mit yndlingsprogrammeringssprog, og nu tænkte jeg, den var alt for stor og klodset. Nu har jeg lavet en, som jeg tror er meget mindre, og som er lige så god. Så ville det være rart, hvis der var en algoritme, der kunne tjekke, at de to grammatikker rent faktisk beskrev det samme sprog. Det kan man desværre ikke. Det er en skam. Parametren i det her problem, det er selvfølgelig to grammatikker, så det her, det svarer til sproget EQ, CFG, som er sproget af alle de beskrivelser af G1 og G2, hvor at G1 og G2 er CFG'er, og LAG1 lige med LAG2. Sådan der. Og sætningen om det, det er, som jeg allerede har røbet, at EQ-CFG er uafgørbart. Og beviset for det, den reduktion. Men, som jeg tidligere har røbet, man behøver jo ikke altid at hive fat i ATM. Vi har jo allerede et problem om kontekstfri grammatikker, som vi ved uafgørbart. Og det reduktionen tager udgangspunkt i, det er all CFG. Så lad os antage, at vi har en afgører. EQ for EQ CFG, jamen der kan vi bygge en afgører for all CFG. Så det vi vil gøre, det er igen vores oversættelsestrik, givet en grammatik G, så vil jeg lave to nye grammatikker ud fra G, G1 og G2, sådan at det gælder, at LAG er sigma stjerne, hvis og kun hvis LAG1 er lige med LAG2. Så er det igen oplagt, hvad vi skal gøre. Det er oplagt, at jamen, så lader der bare G1 være G, og G2 en kontekstfri grammatik, der laver alle strenge. Sådan en kontekstfri grammatik, der beskriver sigma stjerne. Sådan en er meget nem at lave. Så her kommer afgøren for all CFG. Bygget ved hjælp af afgøren for EQ-CFG, som vi naivt tror på findes, på input G. Der bygger jeg en ny grammatik, G2, hvor LG2 af sigma stjerne. Og derefter så kører jeg afgøren for EQ CFG på inputtet G og min nye G2, og så svarer jeg, hvad den svarer. Men
den afgør forhold til EP, ved vi jo ikke kan findes, og det eneste, vi antog for at kunne bygge den, det var, at der fandtes en afgør for EQ til EFG, så det betyder, at den kan ikke findes.